skal du kigge op ved brystbenet, rundt langs kanten, ned til lårene. Lårene skæres fri. Find brystbenene ned ved maven. Den anden side med låret. Rundt. Og du er tilbage, hvor vi startede. Fingrene ind. Knæk brystbenet. Så tag fingrene og læg ind over, så du har ikke tager indvolden. Drejer den. Kniven. Fjerner lige hjertet. Og den har fået en i hjertet, den her. Hernede har du, hvor brystbenet er hæftet. Den knækker du lige af. Mens vi hører Sanne. Kniven tager du lige og skærer løs der. Så har du nogle små ben lige siddende her. Jeg tror faktisk det er ønskebenene. Den kan du lige knække. En på hver side. Den falder. Kniv på. Normalt kan man knække den direkte med fingeren. Og her har du et fint bryst